med Michael. Han vil gerne åbne sin egen webshop. Han synes alt det med teknik er svært. Indtil han en dag opdager SmartWeb. Det er et webshop-system, der indeholder alt, hvad han skal bruge. Flotte designs, nemt betalingsmodul, nemt fragtmodul, brugervenligt system. SmartWeb klarer alt det tekniske og har en super support. Alt, hvad Michael skal gøre, er at oprette varer og betjene kunder. SmartWeb hjælper ham også med at programmere nye funktioner til webshoppen, så den altid er opdateret. Og han får en god sparringspartner, han kan spørge til råds. Drømmer du også om din egen webshop? Så prøv SmartWeb. Du er i gang på få minutter, og første måned er helt gratis. Prøv SmartWeb allerede i dag.